Hvad er det, du laver? Mor? Sig mig, hvad er det, du har gang i? Ja, jeg kunne spørge dig om det samme. Skat, Altså, først dit hår, og nu det her. Altså, hvad fanden er der i vejen med dig? prøv nu lige at lade mig forklare. Jeg gider ikke høre mere på de pis. Hvorfor kan du ikke bare være en normal mor? That wasn't a good one. No. Så hvordan går det egentlig med jer i AT? Vi er nået rimelig langt. Vi mangler kun at vi har analyseret de 2 sange, og så skal vi så sammenligne dem. Ej, vi så din mor i går inde i byen. Ja, vi så hende inde i Wagner. Har hun ikke fået klippet kort hår? Nå, jamen, jeg ved ikke lige, hvad hun har gang i, altså. Don't with your bullshit. Don't want to be a part of this anymore. Til musik, fordi jeg kunne sådan forestille mig, hvis du nu sådan havde musik i sådan AT for eksempel. Og så skulle til at analysere en film på dets musikalske baggrund. Jeg synes ikke, det er særlig svært at analysere musik, men jeg er også meget musikalsk, fordi jeg har gået til lang tid. Maria, er det ikke din mor? Ej, jeg glæder mig, at vi går til samspil på Jeg onsdag. bliver altså virkelig nødt til at gå nu. Men hvad har du gang i, mor? Prøv at tænke sig, hvis nogle af mine veninder, de har set dig sådan her. Skat, vi er jo dem, vi er. Nu tager os, som vi er. Sådan er det jo bare. Ej, Trine, det var altså virkelig hyggeligt, at du så kunne komme i dag. Det er så længe siden Maria, hun har haft nogen på besøg, så det er jo virkelig hyggeligt. Vi havde en stor opgave i dansk, som vi skulle lave sammen. Den vi ville have lavet færdig i dag. Nå, hvad handler det så om? Altså, vi skal skrive om en digter. Og så skal vi sådan analysere en af hans digte. Ej, ups! Ej, nu må jeg op og skifte. Mor, ud i køkkenet nu. Mor, hvad er det, du har gang i? Min veninde, hun sidder jo i den. Det er jo mega flovt, det du har gang i. Ej, skat, det er jeg virkelig ked af, men det var lige det eneste, jeg havde at tage på. Ej mor, det ved vi jo begge to godt, det ikke passer. Det er jo bare, du er jo mega flovt, altså. Skat, du kan lige så godt vente til det. Det er sådan, jeg er. Mor. Ja, hvad er der, skat? Altså, det er bare fordi, jeg kommer den her krimifilm i aften, og det var bare, om vi ikke skulle se den sammen måske. Selvfølgelig, skat. Det lyder da som en god idé.